Søger du efter en løsning på dit hårtab? Undrer du dig over, hvad der forårsager hårtab? Kunne det være genetisk eller hormonelle forandringer, eller måske din kost? Mange produkter hævder at kunne forhindre hårtab, og at de kan genskabe tabt hår, men de fleste kan ikke levere. Hvordan kan det være? Lad os starte med at se på årsagerne til hårtab. Menneskehår er et kompleks miniorgan. Sunde hårsække gror og reparerer sig selv, men denne cyklus bliver ofte afbrudt af et irriterende hormon kendt som DHT. Over tid bliver hårsækkene påvirket af DHT og indskrænkes indtil de er knap synlige med det blotte øje. De fleste produkter fokuserer på at reducere niveauet af DHT i hormonsystemet, men det betyder kun, at hårtabet bliver udskudt for en kort tid. Det kan også føre til alvorlige bivirkninger. Der må være en bedre metode. Den grundlæggende forskning bag ved TRX2 gik videre end de eksisterende metoder og kiggede på det molekylære niveau. TRX2-forskerne studerede kaliumkanalerne, en vigtig årsag til hårtab, der i årtier forblev overset af andre medicinske forskere. Kaliumkanaler er små proteiner, der findes i hårsækkene og som regulerer transporten af næringsstoffer over membranen. Desværre har mænd og kvinder, der lider af hårtab, kaliumkanaler, som er blevet rustne og ikke længere fungerer tilstrækkeligt. Ved hjælp af eksperter fra Oxford studerede forskerne over 1000 naturlige og syntetiske stoffer og gjorde en forbløffende opdagelse. Ved at kombinere en højt oprenset form af L-carnitin med en proprietær kompleks af metaboliske stimulanser, var de i stand til at reaktivere kaliumkanaler og fremme hårvæksten på molekylært niveau. Endelig en naturlig, sikker og effektiv teknologi til behandling af hårtab. Vi introducerer TRX2-kapslerne, den første nye hårvækstbehandling i 30 år. Sig farvel til hårtab for evigt.